spil i en situation, hvor man har Bale på venstre kanten og Van der Vaart på højre kanten. Altså, der skal rigtig mange af tingene jo komme herover fra, for de er fuldstændig overladt til Kyle Walker og skabe bredden i den højre side. Det er en helt anden historie, hvis det er Aaron Lennon, der spiller derovre. Det skal ret jo være ret. Jeg ser hernede på min blog, der står Kyle Walker ved lidt, så... Jo, men lige smule har han skabt jo. Ja, han har afsluttet et angreb, men det var jo igen sat op af et angreb i venstre side. Han har slået sig alvorligt, Muamba. Det kan godt se ud som om. Meget alvorligt, fordi de vælger der ikke at vise billeder her. Fabrice Muamba, der er hæftig aktivitet hos den 22-årige midtbanespiller. En fremragende sidste sæson, Muamba. Den er her hos skotske manager Owen Coyle. Ja, nu står han sådan spekuleret lidt over, hvad han i givet fald skal gøre. Slag på siden af hovedet. Muamba. Duellen. Hæftig aktivitet her. Og lægerne, medicinske staber, det kan vi altså godt lide, at der bliver klappet. Lidt forløsning. Og en køjle ind og inspicere Muamba. Ja, ikke bare her, men også ikke bare på tilskuerpladser, men også her hos os. Meget rart med de her sammenstød hoveder. Eller som bliver ramt og falder ud i bevidstløshed. Men så Muamba, som fik ordentligt drøm på siden af hovedet, og lige nu ligger. Det er altså tolke på de her billeder. Van der Vaart. Helt rystet. Meget ubehageligt det her at være vidne til. De her billeder taler helt for sig selv. Det er mere en almindelig skade, der er sket her på Muamba. Tilskuerne forsøger lidt opmuntrende. Råb ind mod 22-årige Muamba, som altså ligger og får behandling inde på banen. Så altså krydsfinger for, at lægestaben her på White Hart Lane, de får styr. Om man ikke på benene igen, men i hvert fald lige for situationen omkring Muamba her. Muambas sundhedstilstand under kontrol. Forsøger så næsten at klare ham på benene. Og så lige pludselig så er det bare helt stille igen. Så løbet ind fra kommer endnu flere læger og sundhedspersonale ind til Muamba og stabilisere ham. Det er ikke rart at være vidne til, og det er også sådan lidt, vi står her, kan ikke rigtig få en fornemmelse af, hvad andet end det er meget alvorligt en situation. Muamba, han er i lige nu. Ja, for der har man jo taget den beslutning, at det viser man ikke billeder af. Og det er altså en tidligere Arsenal-spiller, som bliver opmuntret på det kraftigste af Tottenhams, naturligvis med Boltons tilhængere for os, men også af Tottenhams supporter, og det er normalt ikke hverdagskost for folk, der kommer fra bevægerne i Nord-London. Spillede hele sin ungdom i Arsenal, Muamba. Så et ophold i Birmingham, han kom til Bolton tilbage i 2008. Han var i Danmark i sommer til U21 i EM-slutrunden.
engelske ungdomslandshold, anfører på 19-landsholdet. Der er et lille hul der. Jeg ved ikke, om han også var anfører der på U21, men en vigtig spiller. En spiller forventet en stor fremtid, som lige nu er ramt af en meget alvorlig skade. Så sjældent man ser manageren. Ja, det er meget sjældent. Altså. Det man kan sige er, at man er i England meget opmærksom på de her hovedskader og nakkeskader, så man tager alle forholdsregler i alle situationer, men det er sjældent, jeg oplever et så langt afbræk i spillet og de her scener omkring en skade af den her karakter, men man tager ingen chance overhovedet. Her i diskussion med sine dommer om, hvad man skal gøre her i situationen. Scott Parker. Spørgsmålet er, om Howard Webb beslutter sig for at køre spillerne i omklædningsrummet. Det gør han her. Lægestaben arbejder stadigvæk intensivt med Muamba. Spørgsmålet er, om kampen den bliver genoptaget, eller om der bliver fløjtet af her, simpelthen fordi at situationen er for voldsom. Så lige Boltons chairman Phil Gartside i samtale med Howard Webb. Så bliver han båret af banen. Muamba har fået stabiliseret ham så meget i hvert fald, at man kan tage ham ud af banen. Men det helt store spørgsmål er her, om man genoptager den her kamp, fordi den bedømt på ansigtsudtrykkene på spillerne er de jo fuldstændig i chok og vidner om noget mere end en almindelig hovedskade her. Det er det, diskussionen går på lige nu. Ja, helt bestemt. Altså. Men det er en drastisk beslutning at tage, og det fortæller os også en historie omkring, at det er en alvorlig sag med Fabrice Muamba. Man må nærmest vurdere, at han er i livsfare. Lige præcis. Howard Webb kalder spillerne i hvert fald i omklædningsrummet. Han har afbrudt kampen. Howard Webb kæmper altså lige her for at få lidt oplysning om kampen bliver fløjtet hele dag, eller han bare afbryder den midlertidigt. Men i hvert fald Owen Coyle og Harry Redknapp her blev enige med dommer Howard Webb om at indtil videre afbryde kampen. Og se, tilskuerne er lige så meget i tvivl om, hvad der kommer til at ske, som vi er. Lad os da bare indrømme det. Der er ingen grund til at stå her. Nej, vi ved ikke, hvad der kommer til at ske. Tilskuerne bliver på stadion, og der er naturligvis heller ikke kommet noget officielt om, hvorvidt at kampen er definitivt afbrudt, eller den vil blive genoptaget. Meget om, at simpelthen man skal finde ud af, hvor galt fat det er med Fabrice Muamba. Ja, det er det, der er sket lige nu. Howard Webb altså kaldt de to mandskaber ud af grønsværen her på White Hart Lane, efter at Fabrice Muamba fik et ordentligt drøn på hovedet, og efterfølgende blev behandlet i op mod 10 minutter, uden at han blev bedre. Han blev båret ud af banen samtidig, der trak spillere og ledere ud, og det som der i øjeblikket foregår inde i omklædningsrummene nede under tribunerne her, det er formentlig, vil jeg også sige, at Howard Webb sammen med managers og spillere prøver lige at få et klart billede af det, fordi de ansigtsudtryk, vi fik fra på spillerne under behandlingen af Fabrice Muamba, og mens dommer og manager stod og snakkede sammen, det lignede simpelthen ikke nogen spillere, der havde lyst til at spille videre her.
Det så dybt rystet ud, så der skal komme en melding den anden vej. Også det, som vi må. Jeg skal være ærlig at sige, jeg har aldrig oplevet noget lignende det her, og det som vi så må tolke af det her, det må være, at Muamba er en ting, at det kan vi hurtigt blive enige om. Det kræver ikke en stor videnskab, at han er alvorlig skadet, men faktisk så alvorligt, at han må være i livsfare. Ja, anderledes kan vi jo ikke rigtig konkludere, jeg må sige det samme. Altså jeg var på stadion, da Antonio Puerta fra Sevilla faldt om på banen og døde dagen efter, men der var han jo i stand til dengang at gå fra banen, og efter kampen var der heller ikke nogen indikationer af, hvor alvorligt fat det var, og derfor kan man sige, så den ikke helt sammenlignelig den her situation, fordi der var ingen, der vidste dengang i Sevilla, at Puerta ville dø dagen efter på hospitalet. Så Muamba går ud af banen og på vej i ambulance mod det nærmeste hospital her. Nærmeste hospital i forhold til White Hart Lane. Altså jeg skal da også være ærlig at sige, så du hvad der skete lige præcis? Så ikke hvad der skete. Nej, så lå han lige pludselig på midten af banen, ikke? Og så har der ikke været nogen som helst close-ups, som der jo ellers ofte er, når det ikke er så galt fat. Altså så ser vi da typisk lige, at den medicinske stab er inde og lige få hjulpet spilleren. Altså lige nu venter vi på, hvad dommer Howard Webb beslutter sig for at gøre. Skal kampen genoptages, eller fløjter han af, og så skal kampen spilles på et andet tidspunkt. Altså hvis situationen er så galt fat med Fabrice Muamba. Vi står her og prøver at finde ud af, om kampen bliver genoptaget, og hvad der er fat med Fabrice Muamba, så sætter vi lige lidt fodboldsbilleder på, og fodboldhelte til lige at få tankerne lidt væk fra det her drama, som der er i gang her på White Hart Lane, og vi vender forhåbentlig stærkt tilbage med en afklarende melding.